Hej med jer, vi er på vej til Japan, og vi sidder oppe i en flyvemaskine. Vi kan fortælle så meget, at Japan er cirka 10 gange større end Danmark. Japan består af flere tusind øer, men de fleste af dem de er små og ubeboede. Størstedelen af befolkningen bor på de 4 største øer. Landet er også beliggende i et område af stor geologisk aktivitet, som det hedder. Det vil sige, det er hjemsted for næsten en tiendedel af verdens vulkaner. Og landet er ofte ramt af jordskælv og mindre flodbølger. Så ser vi Tokyo her. Der bor over 126 millioner mennesker i Japan, hvor 13 millioner bor i Tokyo. Til sammenligning så bor der kun 5,5 millioner mennesker i Danmark. Landet er beliggende i et område, der har forskellige temperaturer. I det høje nord er det koldt med blæsende vintre, mens de sydlige dele, der er det næsten tropisk klima. Det vil sige, det er meget varmt. Så flyver vi hen over det højeste punkt i Japan. Og det er faktisk en vulkan, der hedder Fujiyama. Fujiyama, som I kan se hernede. I kan næsten komme hen og kigge ned i vulkanen. Skal I bare se. Fujiyama er næsten 4.000 meter højt. Det vil sige, at det går næsten 4 kilometer op i luften. Til sammenligning så er det højeste punkt i Danmark 170 meter. Det vil sige, at Fujiyama er næsten 20 gange højere end det højeste punkt i Danmark. Så flyver vi lidt videre. Der er lidt turbulenser i flyveren, og det har I måske bemærket. Kom vi lige lidt højt op igen. Men jeg kan se, at nu er vi ved at være ved lufthavnen. Så vi må se, om piloten kan lave en god landing, som ikke bomber for meget. Her ser I Tokyos lufthavn. Og så håber vi selvfølgelig, at I går ind og tjekker rejsedagbogen. Vi kan ikke lige komme ned endnu, fordi der er åbenbart nogle andre fly på vej ind, så vi cirkler lige lidt rundt, så kan I også se lufthavnen her. Men gå ind og tjek rejsedagbogen. Der skriver vi meget snart igen om, hvad der sker her i Japan. Vi skal ud og lave lidt sightseeing. Der kan I se en af vejene, eller er det landingsbanen? En vej. Der kommer en bil. Det er os, der kører bilen her til sidst. Nå ja, godt. Vi ses. Vi ses. Hej hej. Det var alt for nu.